Durango blev grundlagt i slutningen af 1800-tallet i forbindelse med, at jernbanen blev anlagt. Den var hovedfærdselsåre mellem områdets store minebyer. I dag bor der næsten 20.000 indbyggere i den yderst charmerende by med en fin hovedgade, der har alt, hvad hjertet begærer. Durango er et godt udgangspunkt for ture op i bjergene, hvor endnu flere minebyer gemmer sig. En af dem er Silverton, der er et godt eksempel på en mineby, der har haft en storhedstid, men som i dag lever primært af turister. Byens mest imponerende huse, som kirken og rådhuset, vidner om en i tidernes morgen velfungerende by. I dag bor her under 1000 indbyggere, og var det ikke for turisterne, ville Silverton med stor sandsynlighed også være en spøgelsesby, dem er der en del af i området. Silverton ligger i næsten 3 km højde, og uanset hvor du kigger hen, er der udsigt til takkede bjergtinder med sne på toppen. Så på mange måder kan man sige, at Silverton også ligger i et smørhul. Silverton er virkelig en herlig by, og det er også sådan en by, hvor du skal huske at stille bilen og komme ud og gå lidt. Og så er det her også et perfekt sted til at komme ind og smage en rigtig amerikansk burger. Fordi mange af de steder, hvor vi har kørt, der har der været masser af fastfood-restauranter. Men skal jeg være helt ærlig, så er det virkelig ikke noget, der er værd at spise. Det er billigt, men det er ikke godt. Sådan et sted her får du en rigtig god burger. På The Handler Bars får du byens absolutte bedste burger, og den er både stor og velsmagende. Præcis som en rigtig burger skal være. Og så serveres den i øvrigt i kulisser, der minder om noget fra en westernfilm, hvor gangster eller hårdføre pelsjæger kunne komme ind ad døren, hvad øjeblik det skulle være. Et par gange om dagen ankommer toget fra Durango, og det er nærmest som at blive kastet 100 år tilbage i tiden, når det imponerende tog tøffer ind i byen. Du kan fra forår til efterår køre med toget fra Durango til Silverton. Det er en klassisk togrejse, der går gennem de smukkeste områder af Rocky Mountains. Det er en flot tur på næsten 4 timer, selvom der kun er 75 kilometer. Er du som os i egen bil, kan du fortsætte op til en af de mange spøgelsesbyer i området, for eksempel Animas Forks. De første kom til byen i 1873 for at prøve lykken under guldfeberens rasen, og ganske få fandt den. Livet var ganske umenneskeligt på disse kanter. For eksempel blev Animas Fork dækket af næsten 8 meter sne under en 23 dage lang snestorm i 1884. Siden 1920'erne har Animas Forks været spøgelsesby, og kun ganske få og små firbenede indbyggere nyder nu stilheden og den prægtige natur. Jeg synes simpelthen, det er så svært at forstå, at der for godt 100 siden boede næsten 500 mennesker heroppe. Altså, jeg kan slet ikke forstå, hvordan de har levet her, hvordan de har kunne overleve her. Sommeren den er 6 uger lang, og resten af året ja, der er der rigtig koldt heroppe. Det her det er starten af oktober måned, og den første sne er allerede kommet og bliver liggende. Så det er virkelig, virkelig barske vilkår heroppe. Jeg kan slet ikke forstå, at man har kunne leve heroppe.